Når man når hen til patienten, fjerner man låget fra AED Plus og tænder for den. Følg påmindelsesbillederne og de akustiske og skriftlige prompter gennem hvert trin i førstehjælpsprocessen. Vær rolig. Et LED-lys viser, hvilket trin der skal fokuseres på. Kontroller bevidsthed. Tilkald hjælp. Indkaldelse er en ambulance. Skab frie luftveje. Kontroller vejrtrækning. Hvis det ønskes, kan låget fra AED Plus placeres under patientens skuldre. Det vil hjælpe med til at støtte patienten og opretholde frie luftveje. Låget må imidlertid ikke bruges som støtte, hvis der er mistanke om, at patienten har en skade på rygsøjlen. Hvis patienten er ved bevidsthed eller trækker vejret normalt, skal du ikke fortsætte med at bruge AED Plus. Hvis du skulle være i tvivl, skal du fortsætte og anbringe elektroderne på patienten.